Det er blevet tid til at teste danskernes tålmodighed. Det er en mand. Det er så mig. Og et stopur. Det er tidsrøveren. Det, jeg har tænkt mig at gøre, det er at se, hvor lang tid jeg kan stå i vejen på en rulletrappe. Svært ikke. Følg med. Så er jeg klar. Ja, det er ikke så godt lige nu. Det er ikke så godt lige nu. Nej, ikke lige nu. Ja. Er der noget? Ja, det er ikke så godt lige nu. Så. Så gik den ikke længere.